afslutning, Lasse Kronborg. Over grænsen. Det er jo ikke bevidst, at han rammer ham i hovedet. Det er ikke bevidst, det Frederik Clausen gør til Kronborg, og det er altså godt sat sammen. Han fik lige pludselig meget plads omkring sig, Kronborg. Noget er typisk angreb, men så kunne han jo bare skyde på mål. Nå, Kronborg gør ham kunsten efter. Vi bliver forkælet lige nu. Ja, nu har vi været lidt efter mål, men man kan bare sige, at de to skud, der kommer her, henholdsvis fra Nicolai Markussen og fra Lasse Kronborg. For Sebastian Frandsen. Vel benene på Frandsen. Og plus 4. Den er spids fra Kronborg. 34-32. Kronborg udfordrer. Og smidt på Søren Rasmussen. 36-33. Der er 2-15 igen.